Wildly into Bosbeck. Kvist. 2-0 blev rettet af. William Kvist sænker definitivt Brøndby her med et mål, som også meget godt beskriver, hvad FCK har i øjeblikket. Lidt tur i den, det så vi mod AGF, hvor de stort set scorede på alt, hvad det hedder chancer. Det har de sådan set også gjort i dag i virkeligheden. Ja. Hvis man kan kalde frisparker, det der for en chance. Det der er selvfølgelig en chance. Man skabte en døje ude på venstre side der i nærkamp med Van der Scharf, som bliver liggende. Og jeg vil gerne have Claus Bo Larsen til at fløj for den arm, han får i ansigtet. Men den bliver skabt herude. Prøv at se der. Får han et eller andet, i hvert fald mener han selv i ansigtet, bliver slået tilbage. Og så kommer Wiengaard. Godt overblik her. Forsvæk i første omgang får ikke godt træf på den her. Ud til William Kvist. Og der så via Bischoff Ben sejler den ind derovre, hvor mål til 1-0 også sad.